Jeg er også klar. Jeg er grim. Tror, hvad er der, Mark? Ja, jeg tror jeg. Det lukker det værd. Nej, jeg vil ej. Pis. Hvad? Lad mig pille mig at tisse min numse. What? Jeg skal ikke pille mig at tisse med din numse. Ej, Mark for helvede. Skulle der andre end pille mig at tisse med sin numse? Jeg vil ikke, at jeg skal pille mig at tisse med numsen. Oh. Hvad fanden? Det er ikke engang gay, det er bare sært. What the fuck? Det kunne jeg godt lide, det lyder sjovt. Nej. Brænder selv. Nej. Nej. Det, for det gør jeg nu ellers meget godt her i. Jeg brænder selv, kommer i, der bliver sat ind i mig hele tiden. God samtale, synes du. Det var mere. Du er så tyk, Morten. Du er nødt til at spise flere chips. Du har brug for mere af de tynde lort. Flere chips? Du bliver velkommen til at give mig nogen. Nej. Jeg kan godt lide, at du siger, at han er tynd, og så siger du, at jeg nok er den tyndeste af alle sammen, og så sidder jeg bare her, okay. Det er fordi, du er den her, sgu. Men... Hvad fuck? Okay. Hvad havde det med dig? Fuck. Prøv at tage. Nej. Åh, for sat. Goddag. Hej. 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 Det vandt, nej, højre. Ja. Morten. Hvad? Det er så spændende. Okay. Det er Morten. Ja, ja. Fuck, hvad det? Nå, det er ja. Hvad er det? Jeg troede, jeg havde skyden, det var inde i mit effektorium. Au! Jeg må lige være for mig til at bleed igen, den fucking cunt. Åh, hvor er det bare synd for dig. Det er sådan, man dræber en. Du sprøjter bare blod ud af dig. Der er flere. Men. Din fucking... Jeg troede ikke, at der ville ske noget, mand. Mhm. Ja, jeg brænder... Nå, okay. Ja, okay. Okay, hvor vil de så have det henne? Det hører jeg igen. Det var kraftigt med charmerende. Ja, ikke også? Nej. Der er nogle tæt på at køre. Ja. Din kont. Au! Du bløder også. Du er... Nå, er du på den side af måneden? Ja, desværre. Sådan bliver jeg snart fucking sur. Hahahaha. Hahahaha. Hvis du laver en fejl med sin dræber. Åh nej. Åh nej. Der er faktisk sådan en VR-spil, hvor du kan slå Donald Trump med dildoer. Og hvad? Jeg hører kun Donald Trump og dildoer. Det er fordi, det er sådan noget, der tænder dig af, Mark. Det er derfor, du hører kun det.
Det er derfor, fordi jeg sidder og koncentrerer mig. Så det, det gør du fandme af. Du skal prøve det, Morten. Jeg kan ikke finde ud af. Ja, det har jeg bemærket. Der er to knivsliv til en anden. Hit nu! Så tager jeg den til venstre herovre. Jeg sidder stadigvæk her og meget forvirret. Hvad fanden skete der for Trump og en stilduer? Ikke noget, Mark. Han sagde ikke mere end det, så... Du fortsatte han ikke samtalen, desværre. Det er for, jeg kan bare forestille mig, at Mikkel sidder der, så han bare sådan et... Trump? Dildoer? Og så går der 3 sekunder, så siger jeg bare sådan et... What? Jeg er så koncentrationsbesvær. Jeg ikke engang kan huske, hvor... Jeg kan ikke engang finde det andet spor. Du er så dygtig, Mølle. Hvis jeg er på køleskabet. Hvor fanden... Hvor er du henne? Op i røven på dig. Åh ja. Herovre. Åh ja. Var sådan rigtig... Rigtig Åh ja. Åh ja. Åh ja. Fuck, jeg blev tændt. Åh ja. Jeg kunne ikke med toget, fordi en idiot stod ved siden af det, i stedet for at gå ind i det. Nice, Mark. Ja, mand. Jeg tænder på tog. Mark, han tænder på tog og pasta. Hvis du skulle da hækkel, der tænder på tog. Hvad fuck, han sætter stønder ud over det. Så kommer der virkelig vinder. Ah, Mark, nu strammer du den. Ja, lige. Fucking dummer, jo. Ja. Okay, så er vi enige. Ja. Ja. Nu spæser jeg begge to. Ja. Okay. Der kom en og dræbte mig der. Det så jeg godt. Let's go. Og sneak og så bare. Okay. Man kan bare se mig. Hvor stiger han fra? Ja, ja. Han er sugar daddy ved folken. Men you died sugar daddy. Du er sugar daddy. Og nej, pengene. Ja. Han kom og så kæmpede os i røven, og så fik lidt penge. Wow. I to, I skulle til at spille nogle andre spil. Ej, du skulle til at spille med, skulle du? Jeg skulle ikke knippe, jo. Du får jeg hvile i dag, når vi skal da gå op. Jeg håber, jeg skal løbe. Morten Chipsdreng. Nej. Jo. Nej. Chips. Der blev meget fandme trigget. I to er til at få skaldet klunker af. Yeah! Ja. Ja. Hvor er helvede, mand. Du er så dyr. Pisse dyr, hvad fanden. Ja. Jeg kan da være død af at grine.
Jeg kunne godt lide, når der er en global krig til din. Det lød bare alt for normalt i forhold til, hvordan du plejer at lyde, når vi snakker sammen. Så kan de så titties, bitch. Okay. Hvad? Hvad fuck? Mark. ja. Hej. Hvad er det, jeg har nu kæft. That's how we do it in Danimek. Okay. Remember, kids, I am pedophilos. Okay. I will gladly be your sugar daddy. Så skal du ikke tale til børn. Det bliver bare fucked up. Nej. Nej. Penalhus. Tandpasta. Pommestikker. Okay, fest. Det sagde Morten lige. Jeg troede, du sagde, hold kæft. Oh! What the fuck? Okay, Mark. Hvad så, Therese? Må jeg se din undervogn, hva'? Hmm? What the fuck? Må jeg se din undervogn? Se din undervogn. Der er over Portland Kelling. Skød du hende? Hvorfor? Ja. Fik du det der klue der? Var det der? Nej, det måtte jeg ikke. Fordi så bliver jeg voldtaget af hende der. Det er hernede. Okay. Åh nej, det er én bounty. Shit. Some fucking functionality. Oh. Ah! Bad fuck! Hvordan kan jeg være så fucking dårlig, man? What? Okay, jeg vil da gerne vide, hvordan I vidste os. Vi var der. Much more skilled over at rende mig i røven. Skulle jeg kun held? Ja.
Penis. Det var så, at du fik et eller andet virkelig ordentligt klip. Du fik en eller anden lagt røven, altså. Nå. Jeg kan godt lide det første sted, jeg går hen i, og det jeg tænker, det lød som om, han fik noget i klemme. Slut sig fisk. Det er først, du tænker af, holy shit, boy got fucked. Hallo. Kys mig din bøs. Det er ikke til dig, vel, din faggot. Godt. Godt. Må du tage dine møs og gemme dem til en bøs? Det gør jeg sgu da også for helvede. Det er jo godt, det gør. Jeg gider ikke, pik. Hold. Pikken gider heller ikke dig. Det er jeg glad for. Nej, det er du ked af det, Mark. Det er du bøsse. Det er derfor. Det er du ked af det. Penis ring pose. Kilo Fitness is coming for... Ved du hvad? Mikk, jeg tror, jeg ændrer dit Sergeant Dumbass til Peter Fillers. Nå, jeg tror du siger, at du ville ændre hans navn til Penisang. Det kunne være super mærkeligt, fordi jeg kalder dig Penisang. Stavs forkert. Ja. Mikkel kalder mig Penisang Poulsen, jeg kalder dig Penisang. Og du kalder Mikkel Penisang Poulsen, så er vi sådan en serving jerk af Penisang. Han går ind. Ah, pjat med dig. Nå, røv, mand. Giv ham en lille krammer. Det er en sidst, mand. Se, han elsker at få krammer. Han døde så hårdt. Han døde virkelig hårdt af det. Ja. Ja. For helvede, så tog jeg på E i stedet for F. Det er der. Det er også der er Pikkemand. Bag os. Undskyld mig, hvad lavede du? Jeg skød en sammenbæmme. Skød jeg også lige en. Så minum minum. Tak. Så minum minum. Minum som. Okay. Okay, kravene kan ikke dø åbenbart. Det er jo rigtig realistisk. Ja, det var det, jeg sagde. Ja, alle ved jo, at kraver, de er fuldstændig resistente over for at skyde. Ja. Hold kæft, høns! Det tror jeg ikke, de var glad for at få at vide. Ah, jeg var lige ved at eksplodere mig selv også! Så
Fuck, jeg må tyde ham, mand. Og han er lige ved det der fucking klub, mand. Hvad fanden? Vi vil skrive ned til nagt, det er svin. Fuck, jeg er ikke flere, men jeg skal lige lade. Nej, nej, au, fuck nu af, I små bøsser, mand. Den skrue døde, den skrue blev bare splattet. Høj nu. Ja, ja, læg dig ned, dit møgdyr. Hvad satan? Fuck, han slår mig kraftedme. Hvor er din nudist? Punis? Sagde du, kom her, din buddhist, eller? Nej. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg lige sagde. Du sagde, du tænkte, at jeg ikke vidste. Slå du på hovedet, eller hvad? Nej. Nej. Fucking griner, når du hører på morgenen. Og nu kæft. Det er du sgu, der du er. Jeg er skrevet. Det er sådan en god idé. Kommer du, Morten? Jeg har altså ikke noget godt at skide med, for fanden der. Jeg skide med. Hvad er det der? Jeg tror, de var tre sammen, så lad os komme væk. Holy fuck. Den skyder fandme hurtigt. Ved du hvad, jeg vil hellere væk herfra. Det kommer jeg lige med lige godt at polarisere. Oh shit. Kommer der noget? Du har lavet skrevet. Lige røven! Lige røven! Jeg har faktisk en med. Jeg har ikke noget at lade den gå med! Åh, det gør den. Din... Åh, ja. Oh, yeah. Oh, nej, det var her med rum. Jeg er sikker på, at jeg ikke har min mærkelige voice tempo. Han er hernede. Nu kommer. Hey, find ud! Men døren hernede, den var åben. Svær nu, man besys. Kan du ikke finde ned, eller hvad? Nå jo, jeg tror, jeg har fundet... det er bare fordi, jeg skulle være sikker på, om man kunne lukke den døren. Det kunne man sige. Fiddly-diddly-diddly-diddly. Hej. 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 One more time. Nå, hvor er det møgdyr henne? Det er ikke engang her! Aargh, vi skulle ud herigen fra. Det er slet ikke her. Er det ikke her? Nej, det er ikke her. Fuck. Hvad fanden var det?
prøve en af tropper, der er et zombie. Den dør kan kende ikke. Hold da. Du er brav. Jeg tror faktisk, de er i gang med den boss, der var lige nu. Det er den, vi er på over til. Lad os lave, gøre det samme nummer, som vi gjorde sidste gang. Vi lavede stjæler den. Det kunne være fucking sjovt. Nå ja, men det har vi ikke engang fortalt dig endnu. Her i onsdags, så kom jeg og Mikkel løbende hen til den her bounty ting, som vi havde. Ja. Og der var bare nogle andre, der lige havde nakket den. Så de ventede bare på, at den blev banished. Og så kommer mig og Mikkel bare ind og plukker alle sammen ned. Og bare stjæler bountyen og skrider. Ja. Fuck, hvor er I nogle tisse med. De har sgu gjort det samme imod os. Jamen altså, vi tænkte også bare, fuck, I må være sur nu. Spiller! Skyder han dig, eller hvad? Ja, det skyder efter mig. Au for helvede. Du skal ikke dø nu. Heal. Verdens bedste lifehack. Du skal ikke dø lige nu. Læg dig ned. Nej. Satan, jeg stod om bag noget! Ja, jeg er ikke engang sikker på, at jeg kan tage dem. Nej, vi kan ikke. Hvordan vinder vi heller ikke den her? Fuck nu af med at sige mods, mods, guild. Hold nu kæft! Hvis de er så much more skill, som de er, hvorfor helvede går de så imod os? De er så imod os, mod os i stedet for. Tossi så. Det er ikke mig, de skyder. Så er der sat, hvad griner du? Holy fucking shit, der er krig, man. Kan du hente mig op, så? Kan jeg ikke. Er du sikker? Mhm. Rip. Ja. Bare en chok, om du kan ikke nakke dem derfra. Come on, fucking op med dig. Jeg kan ikke engang finde ramme. Åh, du fik ham! Jeg spurgte, han har en kammerat, tror jeg. Han har en kamp? Der er han. Han prøver at trække en chok. Mikkel! Fucking bro, man! Du dræber alle tre! Nice! Oh, fuck yeah, man! Holy shit! Holy fuck, man! Holy shit, jeg vil have prøvet min pik så hårdt ind i dig, man, hvis jeg kunne det. Oh, fuck! Oh my god, man! Det var fucking legit, det der. Holy shit, man, jeg kom helt i bryksen af det. Jeg elsker det, mand. Holy fucking moly. Mit hjerte, mand. Holy shit, det er lige her, sådan set. Han døde lige her, ham her. Fuck, mand, det var fucking beast
smoke det der. Fuck, den her har mange skud, mand. Den har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 skud i sig, den her. Og hvad? Ja, lad os se, kom den ned. Det er faktisk nøjeren, mand. Hvor fanden er ned, han her? Jeg tror det her. Hvad satan? Når den kommer op til dig igen. Yes, oh holy fuck, det der er nok det bedste clutch jeg nogensinde har lavet. De var fucking lort, de var, mand. Holy shit. Ow. Hvor er den, eller? Ja. Fuck, han er stor på den nu. Bare væk. Den her har fuck mange skud, mand. Han bliver stor på mig sådan her. Det er ærgerligt for ham. Hold vand, jeg kan jo skyde fuck hurtigt med min pistol. Åh ja. Jeg ved ikke, jeg har mistet det skælde der. Han er sur. Holy shit. Åh, jeg var lige ved at stok. Fuck. Au. Okay, come on. Holy fuck. Oh shit. Come on. Still 9%. No, okay. Men lidt, er der andre? Det ved jeg ikke, det er det, jeg lige tænkte på, om der lige var, fordi han gik derover ad. Af for helvede! Hvad er det? Ah, skynd dig for mig op. Du brænder lidt. Den brænder lige lidt, ja. Lige lidt, ja. Jeg skal bare skydes en gang af hvad som helst våben, så dør jeg. Kan. Ja, nu healer jeg, og så slår du mig lige i låget! Ja, jeg er healed op igen, for en sæt. Okay! Jeg ved ikke, hvordan det virker. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer. Så slår du bare mig lige i låget i stedet for.
Okay, hvad hedder det? Kan du ikke tjekke, om der kommer nogen deroppe, og så... Jeg smækker lige noget ild op her og der. Hvad så? Det er en armbrød, ikke? Åh. Har du for liv, eller? Ja, ja. Ja. Godt nok. Men det var egentlig meget godt, at jeg ventede til, at I havde for smadret dem fuldstændig. Det var allerede med legit. Fucking cool, det der. Du tog bare lige alle tre ud. Ja. Det var ligesom dengang, da du var... Har du med sidste gang, vi også kæmpe mod det her store fede dyr, jeg tror jeg. Der nakkede jeg også de tre der. Ja. Yeah. Det var fucking bare sjovt, det var. Hvad så? Jamen, det er bare så satisfying, når man gør sådan en ting der. Ja, og de bliver simpelthen så sure, fordi altså... Ja, for satan. Og det var altså, jeg var jo teknisk set solo, fordi du ikke var ja. Helt op. så de blev lige smadret af en solo, så bliver man altså også fucking sur, når man er tre i en gruppe. Ja, for sat. Gå ind og samle din op også. Ja. Vi skal væk. Vi skal lige tjekke om der er nogen. Der er ikke nogen her. Nej. Jeg tror der er traps her. Gå i midten. For helvede! Så sat du ild til mig igen. Ja, hvad med den? Nej. Okay, hvor har vi den nærmeste attraction? Det er faktisk mod nordøst. Ja, det tror jeg også. Hvor er du? Ja, jeg kan ikke se nogen. Og lad os gå rundt og samle lidt med XP sammen. Kan vi lidt, de kæmpede jo mod to andre også, ikke? Og det tror jeg. Ja. Så de må jo være her et eller andet sted. Gå lige rundt og så se, hvilke våben de har, fordi det kan måske være, at de havde et bedre våben, men ham her, han havde bare en normal shotgun, havde han ikke det? Jo. Ham her, han har allerede den rifle, som jeg render rundt med. Han har en shotgun, og han har en pistol, vi også allerede har. Det er den der anden form for shotgun. Ham her har en Winfield. Mm. Tag den her, det er den her, som har fuck mange skud i sig. Den der rifle der. Hvad laver du? Skulle lige være dum at se på. Har du den nu, eller hvad? Ja, jeg har været lavet den lige nu. Den har fuck mange, ikke? Ja, for satan. Jamen der, han havde også en Winfield. Det var her, der var en, der døde, kan jeg se. Hvad våben har han? Og det var også sådan en her. En Vanguard, den tror jeg ikke, jeg har set før, men jeg beholder lige den der conversion pist. Åh, den der Honda har jeg ikke lootet. Hvorhen? De her, hvor jeg står. Ja, ham der. Nej, det har jeg ikke engang. $100. Tak skal du have, du. Det var lækkert. Jeg tjekker lige igen, om der er noget. Der er absolut ingen. Jeg tror også, vi er de eneste igen. Skal vi smadre ham der, eller? Ja, lad os gøre det. Lad os grind lidt noget XP her igen.
Vældig lidt. Er han død allerede over hvad? jeg har også lige fundet ud af, at ens hørelse, den bliver også lidt dårligere, hvis du bliver med at skyde. Så. Rigt. Bitch. Jeg tror, det er de der i bur. Mark kan åbne en øl. Nej, en god kort juice. Juice, juice, juice. Oh shit. Jeg kan ikke ramme noget, jeg er da dårlig. Jeg kan aldrig ramme noget. Nej, dig ved jeg godt, nej. Jeg kan godt blive at slå ting. Åh, hvad fuck, det er hunden, hvad fanden er det? Jeg er død til hunden! Ej, det kan du da kræfte. Jeg smadrer tre spillere, men jeg kan kræfte dem ikke ordentligt. Hvad fuck er det? Det siger meget om, hvor ulækre de er. Fordi Mikkel er tydeligvis super pro. Der er et clue her. Nu vil Mark spille 7 Days to Dick. Jeg har faktisk smadret en eller anden. Nej. Hvad laver du? Oh my god, dude, jeg står lige foran dig, og så rammer du ikke engang! Du dræbte tre spillere! Og der så står en foran dig, så kan du ikke ramme. Nu ramte du! Okay, lad os løbe mod attraction point, og så nok alt, hvad vi ser på vejen derovre. Ja. Vi har stadig en halv time, så det er meget godt. Ja, ja. Der er nogen her. Så vi gør vores headshots her, så? Jo. Det var ikke et headshot, men okay. Prøv at se, de kraver her. Prøv at se, lige i hovedet. De dør ikke engang. De dør den ikke engang. Åh, oh, der var nogen, der hørte. Fuck, hvad for? Nej! Åh, nej, det er ham! Nej, den der åbner jeg ikke, du. Han er lige her. Kan jeg skyde mig igennem muren nu? Så bliver han sur, eller hvad? Det skal jeg lige love for dig. Nu døde han. Det er da meget godt, da. Jeg tror, vi får masser af penge, og masser af ægge, og hvad hedder det, masser af XP for det her. Tror jeg også. Jeg kan høre en killing. Ja. En hive. Så er det. Så vil jeg se, hvor mange penge vi får.
Mark, sig noget. Jeg har lige fundet pasta, Morten. Nå ja, du har hacket det, ja. Årh, vi går 1000. Holy shit, man. Ja, yeah, 1150. Ja. Fuck, man, 7360 XP, man. Ja, jeg fik dig lige det her. Hvorfor hvad det er? Ja.